Mit navn er Anton, og jeg er 15 år gammel. Leif, eller Thor, ja. han går i min parallelklasse. Ja. Og vores gruppenavn, det er... City Boys. City Boys. Vi elsker København, så det er derfor hedder vi City Boys. I City Boys, der har vi noget, der hedder damejagt. Det er hvor, så går vi på strået igen. Strået City Boys. Og så går vi og synger til piger. Girl, I got one question. Are you still away? I'm waking up for me to see you. Lina, aften. Vi skal danse for hende. Og hvis nu vi synger sådan en kærlighedssang, skal vi dedikere den til hende. Så skal vi lave damejagt. Damejagt med Line Rappen. Tak. Vi ses derinde. Vi ses derinde. Lina. Så hende frygter vi heller ikke. Det er mere bare Blackman som Blackman. Hey! Hoppa! Yes. Det går super godt. Hvem er jeg? Det går også skide godt. Altså, jeg synes, det går meget godt, faktisk. Jeg er totalt stylet op. Vi er totalt ready. Ja. Ja? Hvad er navnene, undskyld? Jeg hedder Thor. Og jeg hedder Anton. Og mit kunstnavn, det er MC Life. Sådan. Bare, altså, vi vil gerne væk fra sådan reservatet, faktisk. Vi var bare sådan, vi er City Boys. Lad os høre, hvad I har at byde på. Ja. Okay. 1, 2, 3. Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone. And she's always gone too alone. Anytime she goes away. And I know, yeah, I'm leaving with young thing alone. But ain't no sunshine when she's gone. Anytime she goes away, anytime she goes away, anytime she goes away.